Hej alle sammen og velkommen tilbage til Morten Gaming kanalen. I dag der skal vi blive klogere på mig. Og jeg ved hvad du tænker nu. Oh my god, hvor kedeligt. Ja, jeg ved godt, jeg har lavet YouTube i 15 år og har dokumenteret alt hvad jeg overhovedet har lavet hele mit liv i 15 år. Men jeg tror stadigvæk at der er noget vi ikke ved om mig, og det bliver mega mega spændende at finde ud af hvad det er. Fordi vi skal altså i dag spille Pick a Side inde i Roblox. Hvor... Oh, men lige... Sådan der. Det ser lidt mere sejt ud. Vi kommer altså til at få nogle af livets hårdeste spørgsmål i dag. Okay, nøjeren. Jeg tænker bare, er første spørgsmål ananas på pizza? Vi skal kæmpe for vores holdninger og meninger og møde andre mennesker, som har samme holdninger og meninger. For en gang skyld. Oh my god, jeg kunne godt bruge nogle mennesker, der er lidt ligesom mig. Det kunne være dejligt. Det kan være, at jeg får en masse gode venner i dag. Det tror jeg ikke, det er 8 år, jeg spiller med. Jamen, læn dig godt tilbage med din pose gulerødder, og så lad os svare på nogle, hvad vil du helst, spørgsmål. Og du må godt svare med. Husk forresten at subscribe til den her mega fede kanal her, fordi det er jo meget tydeligt, at det er mega fedt content. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg er altid sådan lidt bange, når jeg hopper ind i Roblox-spil. Altså, føler altid, at jeg er meget forvirret, og her til at starte med, så rendte folk bare rundt og dræbte hinanden. Jeg er klar til at svare på livets hårdeste spørgsmål i hele verden. Jeg er klar til at bare være ærlig, åben og ærlig her på YouTube. Godt. Første spørgsmål. Vil vi hedde Bill eller Mustafa? Shit, man. Livets hårdeste spørgsmål. Det ved jeg ikke. Jeg hedder bare Bill. Bill er måske meget amerikansk skuespilleragtig, og jeg vil gerne være amerikansk skuespiller. Nå, okay, så skal vi dræbe hinanden nu. Der er en, der hedder Mustafa, som er gået over til Mustafas siden. Hvad vil jeg helst? Vil jeg have en mega nice bil, eller vil jeg have en helikopter? Jeg tror, jeg er helikoptertypen, og jeg ved intet om biler. Der er kun en, der vil have en nice bil, og det er selvfølgelig Ronaldo. Det er typisk de der fodboldstjerner der, de vil bare gerne have nice biler. Ret fedt, at vi spiller Roblox med Cristiano Ronaldo egentlig. Hvad vil jeg helst? Være stjerne i en upopulær film, eller stjerne i et populært teaterstykke, tror jeg det er. Jeg vil være film. Okay, det er vi så de eneste, der gør. Så nu bliver vi dræbt. Og jeg har en kagerulle, jeg kan slås med. De andre har kun sådan et ildvåben. Ja, ja. Tag min kagerulle i hovedet! Jamen, der er også bare noget fedt over at være stjerne i en upopulær film. Er der ikke? Det føler jeg har været mange gange. Jeg har faktisk dobbet til mange tegnefilm, hvis I ikke vidste det. Og jeg føler aldrig, der er nogen, der nævner noget om det. Men jeg synes stadig, det er ret sejt at sige. Jeg har sådan nogle roller, der er lidt ligegyldige. Sådan nogle roller, der er ingen, der har lagt mærke til. Men det vil jeg alligevel hellere, end at være med i teaterstykke. Fordi at teaterstykke skal man stå der live og optræde. Forresten købe billetter til mit show Reklame, hvor jeg optræder live. Det er ikke teater, men vildt nok, at der bare er en, der hedder. Nå, hvad vil vi helst? Lytte til Justin Bieber, eller lytte til Michael Jackson? Okay, Justin Bieber, jeg er sådan en total Belieber-type, altså. Jeg var der dengang, Justin Bieber var helt ung, ikke? Og han lavede de der baby-sange der. Baby-sange, altså baby, ikke baby-sange, men han lavede baby-sange. Jeg kunne ikke lide, at folk hadede ham dengang, så jeg var sådan, jeg fik ondt af ham, og så begyndte jeg at lytte rimelig meget til ham. Okay, næste spørgsmål. Hvad vil jeg helst? Hvad vil du helst? Kun bruge en Windows-computer eller Mac? Jeg er jo Windows-menneske. Jeg er sgu Windows-menneske. Det er også fordi, at jeg forstår ikke MacBooks. Altså, jeg forstår ikke, hvordan man bruger dem. Altså, jeg forstår godt, de er gode og sådan noget. Okay, overvej lige, hvor mange der er Windows-mennesker her. Kan man hovedet spille Roblox på en Mac? Kan de trække det? Hvordan kan I hovedet være herinde i det her spil? Jeg ved, MacBooks er sindssygt godt til redigering. Men det er Windows jo egentlig også, så... Ja. Hvor er I henne, dumme MacBooks-mennesker? Er det dig, Ronaldo? Er det dig, der rigtig skal have Mac, hva'? Dit rige svin, hva'? Kan MacBooks overhovedet trække Minecraft? Ærligt. Jeg spørger bare. Sådan ren nysgerrighed. Kan MacBooks trække Minecraft? Hvad vil du helst, leve i Star Wars-universet eller Star Trek-universet? Jeg tror bare, jeg tager Star Wars. Fordi at... Jeg ved det ikke. Jeg har ikke set nogen af delene. Jeg har spillet meget Lego Star Wars, da jeg var barn. Det var ret fedt. Især Lego Batman. Hvad vil du helst? Aldrig spise pizza igen? Eller aldrig drikke sodavand? Den er svær. Nu forstår jeg det der, de mener med livets hårdeste spørgsmål. Jeg vil jo ikke undvære nogen af delene. Jeg tror, jeg vælger, at jeg aldrig vil drikke sodavand igen, så. Der findes saftevand, og det er også sundt at drikke vand og sådan noget. Det er godt for huden. Ved du hvad, man skal alligevel drikke noget mere vand. Og pizza, det kan man sgu ikke undvære altid. Prøv at se, der er jo kun én, der aldrig vil spise pizza igen. Hvad er du for et menneske? Hvad er det, der er i vejen med dig, mand? Du fejler et eller andet. Godt, vi fik dræbt ham der, der aldrig vil have pizza igen. Kæft, mand, det var også fortjent. Who cares med sodavand, når der er Rabena saftevand? Am I right, boys and girls? Hvad vil du helst? Ha' en flyvende bil? Eller have super hurtigt internet? Jeg skulle da gerne have en flyvende bil. Overvej, at vi faktisk på et tidspunkt snart
af en tid, hvor der findes flyvende biler. Jeg tror faktisk allerede, der findes flyvende biler. De fleste valgte også flyvende bil. Hvem vil ikke have en flyvende bil? Men jeg kan så overhovedet ikke finde ud af at styre den, tror jeg. Jeg kan ikke engang finde ud af at styre en bil ned på land. Jeg er for snart spat af de her høje skydelyde. Jeg har ikke brug for at dræbe folk. Jeg ved ikke, hvorfor at man kan rende rundt og dræbe folk efter det her. Overvej på et tidspunkt, der skal vi alle sammen have et flyvekørekort. What the hell? Og det er sådan inden for de næste 10-20 år, tror jeg. Nå, hvad vil vi helst? Fjerne racisme fuldstændig, eller have uendelig Robux? Wow, okay, lad os fjerne racisme. Robux, ærligt. Hvad skal vi med Robux alligevel? Man kan kun købe skrald. Hvorfor er der så mange, der vil have uendelig Robux? What is happening with you guys? Seriøst, det er sådan nogle børn, der bare tænker Robux. Racisme, Robux. Hvad vil du helst? Altid have en hat på, eller altid have en klok halskæde? Altså en halskæde, hvor der er en klok på. Et ur, det ved jeg ikke. Nej, jeg vil faktisk have en halskæde, men nu når jeg ikke derhen. Det er lidt irriterende altid at have en hat på, fordi så får man ikke sådan sol i ansigtet. Man skal ikke have UV, man skal bare have solcreme. Hvorfor er det, jeg snakker om solcreme lige nu? Jeg siger bare, jeg vil ikke have en hat på for altid, fordi jeg vil gerne ud i det gode vejr og få noget sol i mit ansigt. Altså, det er jo mega smart at have en halskæde med et ur på. Hvad vil du helst? Være i fængsel i 5 år, eller se alle Dora the Explorer-episoder? Dora the Explorer! Altså, der er ikke noget tvivl der. Jeg vil da gerne se Dora the Explorer, mand. Hvad vil du helst? Være en eller anden mand, jeg ikke kender fra Supernatural, eller være en eller anden person fra Supernatural, jeg heller ikke kender? Der var kun 3, der ville være Sam. Det må være en mega nederen karakter i den der serie. Nu hurtigere vil jeg dræbe dem, nu hurtigere kan vi komme videre, ikke? Det er det eneste, jeg tænker med det her slåskamp. Hallo, stå nu lige stille, så vi kan dræbe dig, så vi kan komme videre. Hvad vil du helst? Lytte til brutal metalmusik, eller lytte til kun Justin Bieber? Justin Bieber. Det må være lidt nøjere, at bare høre sådan noget brutal metal hele tiden. Så lige når man er sådan på sådan en beautyklinik og får en massage, så er der bare rock, hård rockmusik i baggrunden. Jamen, alle de nye sange, Justin Bieber har lavet, de er altså også bare kæmpe bangers. Altså, sorry, is it too late to say sorry? Og jeg lyder nærmest en til en med ham. Ej, okay. Sorry, Justin Bieber. Det var nok det største diss, jeg kunne komme med til dig. Okay, næste spørgsmål. Hvad vil du helst? Blive dybt fornærmet af en fremmed menneske, eller blive slået i hovedet? Hvad? Jeg tror, jeg vil gerne blive fornærmet af en fremmed. Det er fint nok, det sker ofte alligevel. Hver gang jeg går ud på vejen, så er der en mand, der siger, hvad sker der for din tøjstil, Morten? Venner, lad os lige lade være med at slås. Kan vi ikke bare være enige om at være uenige? Altså, ved I hvad? Det fungerer for mig og min kæreste. Godt. Hvad vil du helst? Spille trommer eller spille violin? Helt ærligt, jeg elsker violin. Jeg er sikkert den eneste, der går herover, ikke også? Violin, det er bare så dejligt. Jeg elsker violin. Og der er overraskende mange, der valgte violin her. Man bliver faktisk klogere på mennesker her. Det er bare noget fedt over violin. Det er en dejlig lyd, altså. Helt ærligt. Det var mig, der prøvede at lyde som en violin med min mund. Vi tager det sidste. Min stemme. Wow. Okay, jeg lyder mandig lige nu. Hvorfor lyder jeg så mandig? Wow. Nå, nu er min stemme tilbage nederen. Hvad hedder det? Sidste spørgsmål. Hvad vil du helst? Køre en Porsche eller en Lamborghini? Jeg har kørt en Lamborghini før. Det var mega nederen, fordi man kunne ikke sådan... Der var ikke noget vindue bagved. Jeg kunne ikke sådan se, hvor jeg kørte henne. Eller når jeg bakkede, så vidste jeg ikke, hvad jeg lavede. Sikke meget klogere, vi er blevet på mig i dag. Vi ses i næste video. Husk at abonnere, det er gratis. Det er nemt og lækkert. Adios, amigos.